Hej alle sammen, velkommen tilbage til min kanal. Jeg hedder Guldbenno, og i dag der har jeg en af mine rigtig gode kammerater, Daniel, med. Og det skal nemlig blive rigtig spændende, fordi at det her det bliver nogenlunde det samme, som jeg lavede i min 5K Sub Special med stærke nudler. Og vi skal simpelthen spise 4 pakker, 2 til hver. Og udover det, så har vi en ekstra sauce med, hvis man vil have det. Hot chicken flavor sauce. Og så er der simpelthen en straf, hvis man ikke kan spise begge nudler. Og det er simpelthen, at man skal spise en chili roulette fra Chili Claus. Og der er alt fra styrke 6 til styrke 15. Så hvis man er rigtig uheldig, så trækker man en 15'er. Og hvis man er rigtig heldig, så trækker man en 6'er. Der er kun 15'er og 6'er i styrke i den her. Og for at være ærlig, så ved jeg faktisk ikke, hvor stærke de er. Så det er spændende. Den er ikke åben endnu. Så det bliver spændende. Vi skal i gang med at spise dem her nu. Så vi går ned og laver dem nu. Så er vi simpelthen tilbage fra at være nede og lave nudler. I kan se her, at de er helt færdige. Så nu der skal vi have alt den her sovs i. Og alle dem her. Så det tænker jeg, vi gør nu. Er vi klar til den her sovs i? Ved du hvad? Jeg kender et sted, det her det passer sammen. Ned i min skraldespand. Vi starter lige med at hælde noget op og drikke. Ja, og så spiller jeg. Godt. Nå, nu prutter... Send hjælp! Altså, nu putter vi simpelthen den her chili sauce i. Som ikke engang hører til de her verdensstærkeste nudler. Ja, det her det er bare sovs, vi har fundet ved siden af. Så den bliver stærkere end verdensstærkeste nudler. Ja, det her det er faktisk en rekord. Vi sætter en Danmarks rekord i at være idioter. Slår jo guld på måder. Altså, skal du have hjælp, eller skal jeg sende en SOS-patrulje til? Ja, tak. Du kan godt sende sauce med hjælp, hvis det er det. Det vil være rart. Er vi klar til lige at lugte til den her chili sauce? Nå, der er folie nede i. Okay, den lugter mærkeligt. Den lugter mega mærkeligt. Den lugter ikke engang en chili, eller noget, den lugter klamt. Den lugter nærmest sådan, hvis du tager en chili, men så er den for gammel, så er den sådan rådne en. Prøv lige vand. Jeg henter lige noget. Jeg har lige hentet Carolina Reaper her. Ikke fordi vi skal spise den. Jo, jeg vil proppe lige 15 i. Hvordan får du duft til det? Ja, det er jo nemlig det, jeg skulle til. Fordi jeg synes virkelig, det minder meget om. Så prøv at duft. Ja, det gør det faktisk. Tag det en Carolina Reaper drik, det der vil jeg på. Carolina Reaper drik. Det er også noget, der passer i mit skraldespand. Så er der overhovedet der i. Ej, det er varmt. Hvad gør du? Jeg kvæler mig selv i vand. Send hjælp. Jeg ved ikke, hvor der står. Jeg fik ondt i ribbenene. Hov, du skal faktisk lige ryste den godt inden, står der. Er det værd? Nej, det lugter faktisk bedre nu, synes jeg. Ja, det er. Er vi klar? Ikke for meget. Nej. Ej, hvad ser det varmt ud. Vi Det prøver ligner bare den sovs, der er i forvejen. Ja, det gør det faktisk. Vi prøver bare ikke så meget i, sådan at jeg tænker, det er fint nok.
Så, Benjamin, det er fint for mig. Er du syg? Du skal jo ikke blive væk. Ej, jeg tager også lidt mere. Det er ikke fair for dig. Sådan der. Jeg tager det fra holdet, som kun består af mig og ham. Nå, vi skal lige have tjekket det her. Vi skal lige have blandt det her. Ej, puha. Det er ikke noget, jeg har lyst til at spise det her. Det her, det er seriøst et step op fra Moller og Guldborgs, jeg tror det var Mollers 25K Sub Special. Hvad lavede han der? Han spiste 50 yum-yum-nudler. Nej, 25 var der en pakke. Altså, Og gør det klar på, at du skal på toilet i morgen. det håber jeg, at jeg skal i forvejen. Ved du hvad, jeg er ked af det, men du kan ikke komme efter i morgen. Nu kom det her på butafdelingen. Så jeg bare lige tage sådan en her smuldrer i ej. Er vi klar derude? Er vi klar til at spise verdens stærkeste nudler med ekstra spice sauce? Rigtig stærk, faktisk. Ja. Vi skal til at spise dem nu, og ja, I må gerne have medlidenhed med os. Vi har ikke lyst. Men vi gør det for jeres skyld. Så hop lige ned og smid et like, før vi spiser det her. Det vil gøre mig pisseglad, og så tryk lige abonner. Og så en del af guldfamilien. Er vi klar til at spise verdens stærkeste nudler? Jeg tager altså lige det her op på bordet. Hvis det bliver ligesom min 5K Sub Special. Nej, dog ikke. Dog ikke lige den her gang. Instant flashback. Er vi klar? Er vi klar til at spise verdens stærkeste nudler med ekstra chili sauce og med alt toppings og saucen? Er vi klar? Det bliver lige kan jeg godt finde på det. Det er bare med at komme igennem. Og straffen, den er jo bare at spise sådan en her. Så det vil kun være, hvis vi ikke gennemfører. Så har vi både været udsat for det her og den anden. Nå, er vi klar? Ved du godt, hvilket bind man ikke vil have for øjnene? Et brugt bind. Ja, er vi klar? Nå. Jeg tror også lige, vi skal sige, inden vi spiser her, lad være med at gøre det her derhjemme. Det kan være pisse farligt. Er vi klar? Ja. Cheers. 3, 2, 1. Vi er faktisk gode. Ja, indtil vi begynder at blive stærke. Okay, det er lidt stærkt. Lidt? Ja. Carolina Reaper. Ej, der er kommet noget på bordet. Men det er bare med at komme igennem. Det er som om det mere bliver koldt. Hvordan f*** er det? Det er jo det, jeg sagde. Lad være med at smage, bare spise. Sidst da jeg med 5 Sub Special, det begyndte jeg også at græde. Hvorfor spiser du ikke? Det kan jeg ikke. Jeg kom for at gennemføre. Jeg kom bare for at være med. Jeg kom sgu ikke for at gennemføre. Okay, nu begynder det. Mhm. Okay, nu drejer jeg. Mhm. Hvorfor gør jeg mod mig selv? Jeg siger altså nej tak til mere. Så tager vi altså bare straffen, men det vender vi altså lige med. Det er ikke lige så stærkt som Carolina Reaper. Det er ikke langt fra, faktisk. Jeg vil have Reaper, det er mere som om du får et bord igennem tungen på dig. Over yber alles, altså. Dine læber, de er oppe og gør det for Lego. Du bliver helt lille rundt om øjnene, ikke? Du ser som om du er ved at dø. Og det begynder bare mere og mere om min Carolina Reaper. Vi skulle have taget en spand med vand op, og så bare døde fæset i den. Bare åbnet kæften ned, ikke? Men dude, Ja. vi har stadigvæk straffen i foran os. Jeg skal lige se det. Tager du den? Jeg skal bare se dem. Prøv at slække på bunden. Ja, man kan smage det. Fy for satan. Tog du lige sidst? Nej! Og vi kan hente noget nyt. Imens hende jeg skulle lige tror jeg, fordi jeg fryser. Hvad er det der? Det er noget godt. Det er ikke min munden. Det er læberne. Synes du? Min mund den brænder ikke mere overhovedet. Det er mine læber. Det er min mund, der gør det lige nu. Eller lugter de? Gris. Og jeg kan ikke engang helt af gris. Nej, det kan jeg heller ikke. Eller jo, noget af det gris kan jeg godt lide. Nu har du bare lagt dem i stak, så det er 15 og øverst, og så er det 6 nederst. Jeg tror, de var på en niveau. Tak, mand. Damerne først. Ja, de laveste i rækken. Jeg har heller ikke lyst. Du kan sige sådan. Det er det min. Det kan jeg godt fornemme.
tager jeg også en. Jeg tager den her. Magic, det tog 15 Den her, det må jeg altså lige se til, hvis I vil have med i andre videoer, fordi at, så kan vi altså godt finde på at tage dem med i andre videoer. Dem her, dem skulle jeg have hørt, de skulle være mega stærkeste, men de skulle faktisk være gode. Det ligner næsten mine analyser om din. Ja, det er så fint med chili. Det er da begge din kæmpe idiot. Altså, jeg er klar til at spise det her. Er du? Har du lyst? Det skal vi. Det er en del af udfordringen. Hvem fik spist mest? Nej. Ja. Så er vi klar til at spise, så vi gør det overstået. 3, 2, 1. Det er stærkt. Ikke nu i hvert fald. Ja. Ikke endnu. Så min en 6'er. Jeg tror, jeg mener det er. Det er faktisk... Okay, nu kommer lidt krisen. Ikke lige lidt kris. Se. Men chokoladen smager godt. Ja, men den her lakrids er rigtig lus til. Er du færdig? Jeg venter bare på, at du er færdig med piller. Jeg føler ikke engang, at vi har lidt lakridskugler eller chili-kugler. Ellers så har vi fået 2 6'ere. Jeg kan godt mærke, det er der, men overhovedet ikke. Jeg kan ikke mærke, at der er noget chili overhovedet. Nu har jeg en lakridskugle tilbage. Kom lige med pakken. Den der. Sætter vi lige op sammen med her. Det var simpelthen alt for den her video af. Giv et like, hvis I kunne lide den. Abonner til mig. Det vil gøre mig virkelig glad. Og så bliver I en del af guldfamilien. Og tusind tak til dig, Daniel, for at du gad at være med. Det var så let. Og eventuelt skriv ned i kommentaren, om I gerne vil have, at Daniel han er med i andre videoer. Eller om jeg skal tage nogle nye personer med. Skriv det ned i kommentarfeltet. Og ellers, så ses vi bare i min næste video. Moin.